Wow. Hvor er det ulækkert, de skriver på den, at 17% af den er glasur. Det er da vildt. Det er meget fedt. I dag, der har vi samlet alle tre. Endnu en gang. Ja. I dag, der skal vi tage citronmundemærket. Det skal vi nemlig. Og måske Extreme-udgaven. Ja, for der er nemlig to udgaver. Ja. Der er det første mærke, hvor man spiser sådan en her på 10 minutter. Hvis man så er lidt hardcore og spiser to af dem på 20 minutter, så kan man altså få Extreme. Ja. Så det er det, vi går efter. Der er nogle regler. Det er der. Der er nogle regler. De skal være intakte, når man starter. Men vi må godt være pakket ud. Ja. Okay. Og man må drikke noget. Vi har taget vand imens. Og den sidste regel er, at man må ikke kaste op i de tre efterfølgende timer. Ja. Skal vi pakke den? Jeg pakker den første ud. Jeg tænker også, at den første burde være sikker. Ja, det siger du jo. Jeg tror, det her er nemt. Jeg er ikke sikker på, at jeg skal pakke nummer to ud til en start. Nej, altså der er 1500 kalorier i sådan en her. Det er også bare ulækkert. Dejligt. Det er mange. Nej. Og altså, det siger, at man skal indtage lige omkring... Du skal nok indtage omkring 2000 kalorier på en dag, eller hvad er det? Ja, ja. Det her, det er så 3/4 af det kalorieindtag. Ja, men jeg fik heller ikke så mange kalorier i går, for der spiste vi madklokken. Vi har næsten spist noget i dag, faktisk. Jeg kan mærke, at det bliver rigtig godt, det her. Du har en timer klar, Martin. Jeg har gjort to timer klar. En til det almindelige mærke, og en til Extreme-udgaven. Så en på 10 og en på 20 minutter. Er I klar? Ja, jeg er klar, ja. 3, 2, 1, og sæt i gang. Vi starter stille og roligt ud, ikke? Lidt stille. Mm. Og du har taget et stort stykke. Hold da op. Det ligger hårdt fra start. Hvad hvis man kan nå at spise to på 10 minutter? Så får du, diabetesmærket. Nå. Den her gang er det jo... den her gang smager det godt. Det er ægte Dan-kick. Mm. Not sponsored. Mm-mm. Men vi vil gerne. Desværre, ja. Men så er dine fingre ind i det. Det bliver lidt tørt, hva'? Mm. Jeg har fået op vand. Der er gået 2,5 minutter. Det er 20% af tiden. Jeg kan ikke overskue, at der, altså, der er 3000 kalorier i citronmåler. Mm. Det er jo fuldstændig absurd. Ja. Men hvis ikke jeg klarer det her på 10 minutter, så er jeg nødt til at kæmpe for den anden. Nej, man kan selvfølgelig godt komme igen. Det er selvfølgelig rigtigt. Men du kan jo godt nå at indhente den jo. Okay, det er en taktik, jeg kan se på. Jeg har aldrig set det firkantede stykke citronmåler før. Nej. Hvorfor er det så stort? Du er ikke engang færdig med det første. Har du bare strukket den ud, eller hvad? Jeg tager det også stille og roligt. Mm. Det gør jeg ikke. Nej. Det er meget charmerende. Jeg er ikke sikker på det der EXTREME er nogen særlig god idé. Jeg tror også, det er en ekstremt dårlig idé. Ja, og om 3,5 minutter, så skal den være nede. Åh, for helvede. Altså, det er lige før, at jeg sådan... godt kunne forestille mig, at man ikke når det. Det virker altså nemt. Mm. Ja. I forhold til, at selv tænker være på isen, så er det her lidt mere pres, synes jeg. Det er bare surt tørt. Jamen, jeg klarer ikke på to. Jeg skal kun have en. Mm, også mig, men jeg skal have det mærke. Ej, det begynder at få det ulækkert nu. Altså, jeg vil næsten ikke have noget imod at kaste håndklæder i ringen. Nej, nej, nej. Der er 2,5 minutter. Ja, ja, jeg fortsætter indtil de 10 minutter er gået, men... Jeg tror ikke super meget på det. Altså, jeg har det her tilbage. På 2 minutter. Og det er ulækkert. Mm. 1 minut og 40 sekunder. Ja, det kommer ikke til at ske. Wow. Skal du ikke bare i gang med næste? Jeg vil gerne beholde det her mærke. Mm. Og jeg kan mærke... Nå, ja, det er selvfølgelig gamble. Nej, for du skal stadig holde det i... Nå, ja. Og jeg kan mærke, at hvis jeg tager den der, så kan jeg ikke holde det i mig i 3 timer. Mm. Mm. Så jeg tror, jeg player den safe i dag. Oha. Ja. 35 sekunder. Ja, det når jeg ikke. Okay. Ja. Skal jeg sige? Altså, jeg har det helt fint med, at jeg gjorde det. Men du kan nå det nu. Ja, så skal jeg også spise den der. Mm-hmm. Det skal jeg ikke bede om. Mm-hmm. Okay.
Går du videre? På, ja. Tager du den næste? Det var vildt voldsomt og en Sprite. Ja. Tager du den næste, så du nej. Men jeg troede faktisk, at det var nemt. Ja. Men det var på ingen måder lige så slemt, som dengang du blandede glasur i mine citroner. Mm. Men altså, jeg havde jo en teknik. Hvad er den? En taktik. Jeg tog en bid ind og drak vand. Men jeg havde biden. Hjælp det på det? Ja, så bliver det, så smager det bare vand, og så smelter det. Der er mere sukker, end der er mel i den her. Ej, fy for helvede. Kan man tænke over det? Lækkert. Nå, her. I er blevet mærke rigere. Ja. Jeg er bukket under den her jeg gang. Jeg kan ikke se din stormvand nu. Sådan kan det gå. Jeg kan også mærke, at jeg har lidt ondt i maven nu. Hvad var taktikken? Taktikken? Havde du en taktik? Det ved jeg ikke. Tog du stille og roligt? Det er første runde. Måske dumt, når man har 10 minutter. Jeg er glad for, at jeg racede den igennem. Fordi ellers havde jeg virkelig ikke nået det. Jeg føler også, at hun lige har nået det. Mm. Altså, der er sådan 10 sekunder tilbage, da jeg sådan sank det sidste citronmåned. Jeg troede, det ville være nemmere. Jeg havde også tænkt... Det tror jeg egentlig også. Jeg har sagtens spist to. Sagtens. Ja, men det, det troede jeg faktisk også. Grænsen. Altså, jeg skulle ikke begive mig ud i en mere i hvert fald. Vi fik mærker. Magnus fik ikke en mærke. Alt er godt. Ja. Du tabte. Ja, så må jeg vælge næste spil. Hvis I synes, det er sjovt, at vi tager uofficielle mærker, så skriv meget gerne i kommentaren, hvis du har et bud på, hvilket uofficielt mærke, vi skal tage næste gang. Og smid like. Også det. Og kunne du godt tænke dig at se os spise, eller forsøge os med at spise 2 liter regnbueis på 2 timer, så klik lige her. Og så er der ikke andet tilbage at sige, end at vi ses bare igen i den næste video.